Jeg kan mærke, at Danmark vender hjem. Sejren er så tæt på, vi kan se dig. Hej sammen, og velkommen til den her video. I dag er jeg ret glad, fordi at i dag skal jeg måske ud og hente min du, eller så er det. Ellers så gør vi det måske i morgen, eller sådan noget der. Men i dag skal jeg altså ud og have noget lim, fordi at jeg har ikke mere, så kan jeg altså også lave lim. Jeg skal bare lige op. I dag, så har jeg besluttet mig for, at i dag bliver den dag, hvor det er, at hvis man lige slimer, jeg ikke vil have længere, og sådan. Ja. Det slim, som så skal forbedres. Det har jeg tænkt mig godt. Og vi har to kasser fyldt. I den ene af dem er der kun bøtter. I den anden af dem, som er den blå, er der altså slim. Vi starter lige med vandslimene, og jeg tænker, at vi tager alle slimene i dag. Og nu til at starte med, tager vi altså hjertet, fordi det er lidt sådan lækkert klamt. Den er så glossy, den her. Kan I se det? Det er nok ikke. Oh. Men det her er seriøst en af dem, hvis ikke det er. Men det her det er en af mine yndlingslime, jeg selv har lavet. Men igen, den er sådan lidt våd, så man kan mærke vandet. Men det er fordi, det bare lige skal mixes ind i. Tro mig, jeg har haft den her virkelig lang tid. Men den begynder også bare at være hård. Men jeg kender en anden en, der rigtig gerne vil have den her. Men den her, den skal selvfølgelig fixes. Så den skal fixes. Den ligger vi her. Alle dem, der skal fixes, ligger herover. Alle dem, der er fine nok, dem ligger jeg her. Alle dem, jeg gerne vil smides ud, den ligger sådan. Den ligger herover og der, hvis det skal fixes. Og der, nej, fixes. Perfekte. Og smus ud. Og vi tester altså også Wish slimer og alle slim, jeg overhovedet har. Kan I se det? Det begynder at være clear her. Fordi jeg gjorde den hvid i går, som jeg godt kan se. Jeg elsker sådan på den måde, at alle mine slim har hver sine forskellige lyde. Men den her slim er sådan lidt hård, men det skal den også være, fordi det er sådan en clear slushy slime, craft slime. Okay, det er så meningen, at de her kugler skulle være selvlysende. Står i hvert fald på pakken, eller sådan på bøtten. Der er sådan ting indeni. Det er rent faktisk lysende. I hvert fald lige den her. I hvert fald lige den slim. Nå, men den her, den er fin nok. De her slim, de der falske slim fra Wish, dem der er rigtig gode strikke, sådan nogle her. Dem elsker jeg. Men de må heller ikke være for hårde, så skal man bare putte noget body lotion i. Det er i hvert fald det, jeg gjorde. Den her dufter sådan lidt af fersken. Selvom den er grøn, blå, jeg tror den er grøn. Den er meget, meget mørk pastelgrøn. Den er i hvert fald meget mørk. Men en falsk sne. Den er sådan her, men det er ikke lige noget, man ikke kan. Det er ikke lige noget, man bare ikke kan gå ud og vaske af, så det. Den er meget mørk. Jeg elsker farven virkelig meget. Og den kan altså sagtens se lyd, selvom at det er falsk sten, men jeg godt kan se. Så ja.
Men igen, den er en lille smule hård. Meget dik. Vi kan høre, der nogen, der skal sætte bare min storebror. Ja, min storebror, I hørte rigtigt. Ja, og han snakker meget grimt, som han lige sagde svin der. Så det er altså derfor. Den her skal jeg også lige fixes, fordi den er sådan lidt hård. Eller hvad er den fin nok? Ja, vi skal i hvert fald lige have under den. Den er sådan lidt hård. Hvor mange gange kan jeg lige sige, at den er hård? Den er hård, så vi skal fixe den. Spørg mig, hvorfor jeg bruger mit, seriøst, mit yndlingssæt. Det er en spidser. Next one. Det, oh my god, det her det er sådan en klæ af en eller anden. Og nu er det så godt. Prøv at se, den er sådan helt klæagtig. Den er ikke sådan, det er ikke sådan en rigtig slim. Eller jo, det er en slim. Men den er ikke sådan en, sådan en af de der normale slim. Prøv at se, hvor thick den er. Prøv at se, når man bare sætter den. Den er en klæ. Prøv at høre. Prøv at høre. Det er virkelig en klæ. Den er lidt hård. Men jeg tør ikke rigtigt at putte noget i. Vil jeg lave den her om? Nej, fordi at den er virkelig god. Og jeg kan allerede mærke nu, at jo mere jeg leger med den, jo blødere bliver den. Som jeg godt kan se, at jeg bruger ingen kraft. Det kan jeg nok også godt høre på min stemme. Så ja. Men jeg glæder mig sygt meget til, at vi skal ud og måske hente min du, som er bare en helt gennemsigtig en. Og at jeg skal have noget lim, fordi jeg har ikke kunnet lave slim i sygt lang tid. Så ja. Den her er helt fint. Og bagefter så tænker jeg faktisk der til sidst, at det slim, jeg selv har lavet, fordi jeg tester alle slim. Men det slim, jeg selv har lavet, det, hvis jeg gerne vil pynte dem, så gør jeg det bare det. Og med charmsene. Fordi der høres charms med i wishlim. Den her er så hård, så den skal. Allerede bare nu, hvor jeg kan bare mærke den, kan jeg bare konstatere, at den skal fixes, fordi den er virkelig hård. Så det er den lille, og jeg husker faktisk, fordi at jeg mærkede dem i går, at jeg har en anden fake snow slime meals, som er meget bedre end dem her. Igen, de er hårde. Jeg tænker faktisk, at min falske slims, fordi det er faktisk den, jeg har puttet body lotion i, de bliver faktisk lidt dårligere, så ingen af mine falske slim, i hvert fald lige af de her slags, skal ikke fikses. Så de her to. Nå, det var den her slim. Den er så god. Når jeg siger, at den er god, så er den virkelig god. Den her falske slim, det er som om, at den er helt vildt blå. Kan I se det? Den er så dejlig. Det her det er seriøst min bedste snow slime, jeg nogensinde har mærket. Den er sådan meget slimagtig, meget strækkelig. Som jeg kan se, og den... Man kan sådan gøre sådan her. Og lune er det der. Oh my god. Og man skal faktisk ikke bruge så mange kræfter. Man skal gøre det her lige så stille. Og ikke presse noget sammen. Kan I så se det? Bliver den helt vildt. Sådan fluffy. Er klar? Det her, det synes, det rareste. Oh my god. Og alle de her slim dufter så godt. Men det her, det synes jeg, jeg kunne sidde og lege med den her slim hele dagen. Udover den igen efterlader sådan noget deepfake. Eller sådan noget der. Men det er ikke noget, man ikke lige kan gå ud, måske. Det er super dejligt.
hvis man har sådan nogle her hænder, så kan jeg rigtig godt lide at bruge min vandslim, fordi den er god til at samle alle de her ting her. I hvert fald lige den her slim. Jeg plejer altid sådan at ødelægge den ved at presse den helt sammen. Men det er også bare sådan lidt klamme. Den her slim kommer ikke til at fikse, den giver jeg ud. Så den ligger jeg lige derop. Den jeg giver ud, den ligger derop. Det har jeg bare lige bestemt. Og jeg kan huske, jeg elsker den her. Den er sådan, jeg kan mærke, at dufte, jeg har puttet body lotion i. Men den er sådan hård, jeg tror, jeg har puttet for meget body lotion i, fordi den er sådan fændet. Den her tror jeg faktisk godt, vi kan fikse. Ej, jeg kommer lige i tanke om noget. Hvorfor tjekker jeg ikke bare min slim, og så fikser lige præcis det samme tidspunkt, som jeg lige har fundet den? Så jeg bare fikser den nu, i stedet for at jeg deler den op. Okay, det er bare det, jeg gør. Så der er kun én slim, indtil videre, jeg skal fikse. Det er den her. Så jeg skal bare lige have min ting. Er det min ting nu? Hvilket kommer til at tage 30 dage. Så min store skal jeg ikke. Lige at overveje, den har været fucking stor. Den er jo større end body lotion, og en body lotion er ret stor. Prøv lige at se. Det her, det er en... Det er bare en sæbe. Bath foam. Det er simpelthen til et spa. Den er sådan virkelig god sådan at poke, så den kan man slet ikke engang mærke, den er hård, men når man så stretch den og prækker på den, så er den sgu ikke jævlig god. Okay, jeg tror faktisk, at vi skal have lidt. Den her Family Fresh, fordi, at den farver ikke lige præcis den der Family Fresh. Det gør min, den blå er den her, den farver, som I kan se. Så har jeg brugt næsten lige meget. Så dertil, venlig, har jeg brugt lige meget. Ja. Yeah. Jeg elsker sådan at lave en lille boble med det i, fordi sådan, hvad ser det ind i? Og der kommer der højt en syge hul. Jeg kan ikke lide at få det sådan ind i håndfladen, så jeg plejer altså bare sådan at poke det ind. Sæt det ind på den her måde. Jeg skal bare lige strække det. Okay, nu er det så nu, hvor jeg skal presse. Ellers så kommer det her aldrig ind i. Indtil videre kan jeg allerede mærke, at den bliver meget bedre, men prøv lige at se. Men det er fordi, det lige skal ordentligt ind i. Nika, svær lige lidt stille! Lad mig lige ud til, at han kan højt sandsynligt køre mig, fordi at han er helt sæt på. Men nu er den sådan stadig hård, men bare sådan glat. Den er virkelig hård. Stadigvæk. Jeg føler som om, den er blevet endnu mere hård. Jeg prøver lige at putte lidt på bøsken. Jeg kan putte det vildt. Så skal jeg bare lige tørre mine fingre. Så er det der.
så seriøst bare lige, om der er noget mere af den her, fordi jeg har det sådan ikke mere tilbage. Noget body lotion, så nu følger jeg her, så tænker jeg, fordi sådan, jeg har kun der til at få min hensyn tilbage. Det her bliver skudt tilbage, fordi at der vil bare lige et lille hul her. Så. Okay, allerede nu kan jeg bare mærke, at den føles bedre. Selvom det ikke engang er gået helt ind i den. Det var bare lige låget til min Tobias sko. You see me like keep on no. Okay, den er blevet meget bedre, som mine gør også godt kan se. Men igen, den er stadig hård. Jeg kan ikke gøre den her bedre, tror jeg. Jeg har lige puttet lidt på min hænseb. Jeg håber, at det kan hjælpe lidt. Fordi altså sådan, den her slim er virkelig tyk. Det kan jeg mærke. Jeg ved egentlig ikke, hvad jeg har puttet i, som gør, at den her den er blevet pisse hård. Lidt klamlød, den kommer med. Nasty du! Okay. Den her slim kan jeg simpelthen bare ikke fikse. Men det kan min nabo nok. Godt. Lidt. Hun har lidt flere ting, end hvad jeg har. Men jeg smider sgu bare den her i, fordi det er skide dårligt. Jeg skal bare lige hen til skraven. Det er simpelthen. I'm gonna take some of this. Nikas! Yo! Gud, irriterende. Kan I huske det der, hvor jeg havde taget en slim, og så bare havde blandet masser af body lotion ind. Og så puttet en klæ ned i. Det har jeg så bare lige fundet af, det skal man ikke, fordi jeg i hvert fald ikke starte med at putte body lotion. Altså fordi jeg puttede masser af body lotion i slim og i den der klæ der. Så det er derfor. Putter jeg bare lige lidt papirskum i, fordi at papirskum hjælper altid. Og det gør den også bare sådan en tak, sådan fluffy. Hvilket jeg godt kan lide. Den er allerede blevet meget bedre. Men igen stadig lidt hård. Jeg bruger knap nok kræfter på det her. Men jeg bruger kræfter på at presse på den. Okay. Det er lige at bare svare ham, selvom han ikke engang snakker til mig.
Ding, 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 ding. Noget, jeg faktisk nogle gange gør. Da jeg putter, jeg som sagt, de ting, jeg skal have ind i slimen ned i bunden, fordi jeg så venter jeg nogle par dage eller nogle uger, cirka en uge max. Og så burde det meget gerne, så burde slim faktisk have suget det, og det virkede rent faktisk. Sådan set bare noget, jeg havde set, skulle jeg sige. Det var noget, jeg gjorde, fordi at slim var syg hård, men den havde bare suget det, og den var virkelig stor også. Noget jeg elsker at gøre, det er, at jeg presser, skulle jeg sige. Jeg gør sådan her. Og så stikker jeg mine fingre igennem. Og så prøver jeg sådan, så vidt muligt at få det her af. Og så får jeg det her. Måske lige at række på det. Hvorfor taber jeg det bare lige altid? Men allerede nu er den blevet meget, meget bedre. Ligesom en lady, please I, na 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 na. Ligesom mit outfit i det. Eller i hvert fald bare lige nu. Vi starter lige med sådan en her, sådan lidt mere tøj, trøje. Og så har vi sådan nogle shorts på, kan man så godt se det. Okay. Så har jeg sådan nogle matchende shorts på, hvor der står det samme her. Nice. Og så står der med stort nice lige her. Og så hvis vi lige prøver at vende rundt, så er begge de her ting helt blå. Og foran på mit begge, der står der altså noget. Der og der, der står præcis det samme. Nu skal jeg lige se, hvad der står. Shirt, French, jeg kan på en French, jeg kan ikke rigtig læse, hvad det står. Jeg kan ikke lide det. Simulate things I... Hvis jeg er heldig, så har jeg faktisk mere lim tilbage. Som jeg nok godt kan se right here, men det er ikke særlig meget. Men hvis jeg kan få presset det ud, når jeg ser det, så gør det, kan gøre sådan her. Og så kommer det ud. Jeg har gjort det med ketchup før, og man kunne have gjort det lige præcis kun med ketchup. Wow, ja, der kommer vist noget ud. Og nu har jeg bare ud. Og ud i ryggraden. Jeg kan spænde i ryggen. Yay! Kissing my lady, be sorry, mama, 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 mama. Så kan jeg 100% ikke lide det. Jeg skal finde et eller andet, jeg kan dreje det rundt nu. Det er simpelthen. Det er blå på blå, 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 blå. Jeg var min malepensler ude i bunden.
Okay, det her bliver ikke en helt stor slim, men den er så tyk, så det allerede føles. Det føles jo som en trælim. Jeg har kun fået det her ud. Men det er faktisk selvlysende, det her. Gym lady, b-side, bla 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 bla. Nu er jeg jo selvfølgelig så klog. Så der er jo også lim op i låget. Bing bong. Der er faktisk rimelig meget. Nu har jeg faktisk hovedpine, fordi jeg ikke tager mine briller på. Men jeg ved ikke, hvor de er. Jeg kan sikkert ned under. Så nu skal jeg også lige ud og hente lige lidt, fordi jeg må sådan set heller ikke have dem på. Jeg skal have dem på. For ellers så kan jeg risikere. Der er større chance for, at jeg skal gå med briller resten af mit liv. Fordi jeg fik faktisk min første briller, jeg tror jeg var 6 eller 7 år. Så fik jeg mine briller, fordi at jeg blev ved med at gå ind i ting. Konstant. Klip og gå, hvis jeg er der. Jeg vil gerne have mere lim. Ud af den her. Den hoppede ud af min hånd. Det var faktisk sådan lidt ulækkert på en sjov måde. Okay, det her er fint. Eller nej, men jeg kan ikke få mere. Men jeg har faktisk set noget på YouTube, eller jeg har en tanke lige nu, jeg kan ikke huske, om jeg har set det før, at man putter vand i, og så ryster den, fordi så bliver det en jelly slime. Jeg kan prøve det. Så lad vi lige det her stå lidt. Okay, der er faktisk ret meget lim her nu. Faktisk ud til at virke. Nu stiller vi den bare lige. Ja, nu skal vi bare lige have lavet den her slim. Vi tager det her oveni nu, fordi at I can not waiting more. Okay, det er sådan lidt tykt på en eller anden måde. Men det kommer rent faktisk noget ud. Men det skummer sig så meget, fordi jeg har rystet den ekstra meget. Men prøv lige at se, hvor meget lige min fiksen har fået.
prøv lige overvej, hvor meget jeg allerede har fået nu. Og det er sådan, vandet der, der er faktisk kommet ind i slimen. Vi prøver lige at putte lidt shampoo i, som er pink, men jeg tror ikke rigtigt, det er flower pink. Okay, den gør det faktisk lidt lyserødt. Jeg skal også lige med natron, men jeg skal jo lige have aktiveret min slim. Så kan jeg også se, hvad for noget jeg mangler. Okay, jeg skal i hvert fald lige have aktiveret. Og det føles virkelig heller ikke, som om jeg har meget natron tilbage. Ui. Jeg skal lige se noget i. Ja, jeg har ikke så meget tilbage. Jeg skal bare lige shake det. Men jeg kan ikke høre, så har jeg ikke så meget. Som I kan se, har jeg ikke så meget tilbage. Okay, prøv lige at se, hvor stor den er blevet nu, i forhold til, at jeg havde så lidt. Den er blevet helt hvid, fordi jeg har puttet lidt for meget natron i. Jeg har lyst så lang tid siden, jeg har lavet slim. Jeg tror, det er 4 uger siden. Det er sådan virkelig lang tid siden, fordi jeg ikke har kunnet finde den der lige der. Sådan virkelig ikke, fordi den her, den sjasker mig rundt. Sådan der, det var bedre. Se. Eller så nu er jeg bare virkelig glad. Man kan se, så den bliver lidt mere hvid end gul. Okay. Det er så lang tid siden, jeg har mærket min slim sådan her. Så jeg synes virkelig, den er god. Prøv lige at overveje, jeg havde så lidt lim tilbage, og nu har jeg faktisk sådan rimelig meget her. Det her er sådan en slim, jeg normalt plejer at lave egentlig, sådan mængde. Måske lidt mere, men det her er sådan min originale. Hvis jeg sådan lige har startet med at få lim, så kan jeg godt lige lave sådan nogle her mængder. Men den er virkelig god, også på grund af vandet der. Som man kan se, er den stadig lidt klistret, men det er egentlig bare, fordi jeg ikke har aktiveret den. Sådan. Det er nok bare på grund af vandet. At den er sådan. Men der er sådan nogle klumper i natron, prøv lige at se. Klumper. Som vi også lige skal have fået masseret. Og presset. Ind sådan helt smuldret. Jeg kan sige der, så er det bare natron der over det hele. Jeg har faktisk også frugtfarve stadig. Jeg har bare ikke grøn. Den her slim er jeg faktisk virkelig glad for. Jeg elsker bare hvid. Hvid er faktisk en af mine yndlingsfarver. Selvom hvid nok ikke er en farve, eller jo, det er det. Men sort er også mit ene meningsvar. Jeg elsker også bare sådan beige og alle de basic farver. Fordi sådan. Men jeg elsker farvet tøj. Det er sådan en af mine yndlings
stil. Jeg elsker sådan farvet tøj. Sådan forskellige farver tøj på. Fik en blå, lyserød, blå, lyserød og grøn og alle mulige andre farver som engang. Ja, ja, natronstykkerne er blevet mixet nogenlunde ned. Kan I se, hvor stor den faktisk er? Altså sådan, hvis man lige sådan... Kan I se? Hvis man bare samler den sammen i en klump af den, ikke sådan... Det er fordi, at den er højere oppe. Hvis man faktisk flader den ud sådan her, bare lige sådan, så der den stadig er lidt tyk, den faktisk er stor her. Jamen, så den synder flad nu. Jeg tænker faktisk, at vi skal ud og køre her lige lidt, tænker jeg, eller senere. Men jeg tænker i hvert fald, at det bliver nogle par timer, eller så om en halv time cirka. Hvis jeg regner rigtigt ud, fordi at min mor, hun... Sådan, hvad jeg normalt plejer, så går vi ikke ud og handler sådan nu. Men sådan senere på aftenen. Lige her og samle resten op, ellers så er der lim. Tørret lim på det ud over det hele, hvilket jeg har 2-3 bøtter fyldt med. Nu bliver den lidt mere klister, fordi der lige er kommet lidt lim i. Prøv at høre, hvordan... Altså, prøv at høre. Min nabo går faktisk i min skole, det er rigtig noget, der hedder på min skole. Så det ding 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 ding. Og det ligner et menneske, det her, fordi den har sådan det der. Og hvis I har set nogle af mine dansevideoer, så jeg nok kan se det her, så tænker jeg sådan, hvad er det? Det er et kæmpe blot mærke. Eller ikke kæmpe, men det er et meget tydeligt blot mærke. Undskyld, jeg bander virkelig ondt. Eller bander jeg ikke engang, men jeg fik lyst til at sige F-O-C-K. S-P-U-R-G-T. Skriv ned i kommentaren, hvad I tror, jeg lige stævede til. Ding, ding, ding. Og hun lige har spist det. Der kom så meget luft, så det føltes som om, jeg kunne smage det. Det smagte sådan lidt af ananas. Eller det smagte duftet. Ind i min mund af ananas. Men den dufter sygt godt. Den her slime kan jeg seriøst ikke slippe på endnu. Virkelig god. I have 2 phones. This is a joke. I don't have 2 phones. I'm lying. I'm not good to English. Som jeg lige hørte der, så er jeg ikke særlig god på engelsk. I'm not good. Can I need help, please? I'm not good to the English. Help me, please. I cannot speak in English. I'm not good. Help me. I need help right now. Hvis der er nogen af jer, der ikke kan forstå det jeg lige sagde, så det er nok på grund af, at en af jer kan. Så er det enten fordi, I ikke ved, hej, det er din mening. Så er det nok fordi, at I nok ikke kan engelsk, eller fordi, at jeg var for dårlig til at udtale ordene. Men skriv ned i kommentaren, om du virkelig forstår, hvad jeg sagde. Og jeg siger du,
ikke for dårlig at sige. Fordi at dig der, der ser med lige nu, hvis du subscriber, så kan det være, at du popper på min gang ind i næste video. Eller hvis du er en meget stor fan af mig, når du ikke. Hvis du, det er du sikkert ikke. Men hvis I bare kan lide mig, ikke kæreste mod, men lide mig som YouTuber, så hvis du gerne vil møde mig cirka i dag, så skal jeg nok opdatere. Eller når jeg lægger den her video ud, så titlen, jeg skriver lige, hvor jeg er henne, og hvornår jeg kører, siger jeg. Altså sådan, det første tal, jeg skriver, for eksempel, vi kører klokken 17.02. Og vi er der 17.015 eller sådan noget. Jeg ved ikke lige, hvor lang tid det tager. Jeg er i Bilka for eksempel. Nu siger jeg ikke, skal i Bilka. Men nu siger jeg ikke, hvor jeg kører hen. Det jeg ved ikke engang til. Men hvis nu jeg slår, jeg kører i Bilka klokken 17.02 og er der hen 17.015. Så kan jeg nok også have chance for at møde mig derhen. Hvis I altså ser min video op på tide. Men dig der er så med lige nu, hvis du gider like og subscribe, så vil du være mere yndlingsmenneske. Men jeg har set, at jeg er kommet på 88 abonnenter. Det er ikke særlig godt. Så skynd jer ned og tryk subscribe. Noget, der er rigtig svært for mig, det er at finde på en video i det, men noget, der er virkelig nemt for dig, det er, at du skal gå ned og trykke subscribe hernede. Og okay. I am a tolerant. Oh my god, no, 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 again. Gling, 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 gling. Gling, gling, gling. Call, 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 gling. Nå, I synes sikkert, det er mega kedeligt at se mig. Selvom jeg kunne blive ved hele dagen. Så skal vi have noget skyder. Nu vil jeg give dig faktisk, at jeg fortryder virkelig, at jeg sagde, at det var et skubhønt. Fordi jeg gider ikke. Men når jeg virkelig gider, folkens, så skal jeg gøre det, fordi at, så er det det, vi starter med at leve. For the lemon, bunga, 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 bunga. Fordi jeg gider ikke. Bødt. Det er røgnet med væsketøjsko. Super fedt. Nu skal jeg så også lige stille alle de ting op. Gonna take some white piece here. Whoa. I'm done. Ooh, this is about decent. I know. Se faz ele me abrir. Eu bagunço ele é minha mamãe.